utrolig glade for, at I er med til det, og når I kører, og jeres ben går ondt, og det hele er træls, så tænk på, at der er nogen, det kommer til at betyde uendelig meget for. Vi er glade og stolte over det, og vi ønsker jer en rigtig god tur. Pas godt på alle jeres muskler og ben, og især jeres hænder. Det er godt med greb. Og vi vil selvfølgelig gerne sige tak. Super tak til alle vores sponsorer. I kan også se dem på servicebilerne herovre. Så jeg vil ønske alle sammen en rigtig god tur. Held og lykke med projektet. Men ikke mindst pas godt på jer selv og pas godt på hinanden.